vi altså. Græskerne, de er blevet store. Prøv lige at se, hvor store de er blevet siden forhold til sidste gang. De vokser og vokser og vokser hele tiden. Ja, de er blevet ret store. Der er også en blomst. Kæmpe græskar. Sidste gang kunne vi ikke se dem. Jo, de vil skide knopper igen. Knopper. Den ser sjov ud. Det kan være, at de kommer. Hvis græskerne giver os her. De er også begyndt at skyde her lige så stille. Gulerodsblomsten. Men ikke så store som dem der.